Det er, at jeg lige holder dem. Kan I se det, mens jeg gør det? Kan I se det? Så er det godt. Kig så op på dem. Kig nu på dem. Det er jo godt. Er I alle sammen kommet herhen? Hva? Skal I alle sammen vises frem tæt på? Det var grå. Ja. Og lysrød. Og sort. Sort? Hænger du i op i luften sort? Og der kom orange. Ja. Prøv det. Står jeg lige der? Ja, det er godt.